Hvad siger Signe? Smager rigtig godt. Græsk-inspirerede kødboller i airfryeren. Mere Jan, det bruger man alt for lidt. Persille, feta, panko, 1 æg, 2 æg. Godt med salt, mælk. Yes. Og så er det bare mix rigtig godt sammen. Det har du prøvet før, har du ikke? Det må man sige. Så tager vi lige lidt olie på, så de ikke sidder fast. Der ved man aldrig, om det gør. Lige smule vand på fingrene, ligesom med frikadeller. Og så får den den størrelse, du vil have. Jeg kan personligt selv godt lide, at de er små. Så små som muligt. Så går det også hurtigt, ja? Det går hurtigt i airfryeren, og børnene synes, det er sjovt at spise. Så kan man være hysterisk og lave meget flotte runde, eller man kan være ligesom mig med lidt for meget ADHD. Hold da ferie. Skal vi lige... Hold da ferie. Prøv lige at se, hvor saftig den er. Wow. Det damper helt. Har I lyst til at smage? Hvad siger Signe? Smager rigtig godt. Går det tilfreds? Og Emil! Smager fantastisk. Og Australian Guy? Smag også. Også dig, chefen. Smag. Ja tak. Det damper går ud af bunden på ham. Det er til mullerne. Shit, mand. Er du sindssyg? Det er sådan, når man ikke har et rigtigt arbejde, så har man tid til at tage.